Jeg vil nu vise, hvordan man laver rugs aflukning, når man har strikket rundt, og det gør man egentlig på samme måde, som når man har strikket frem og tilbage lige inden, men man afslutter lige på en lidt anden måde her ved de sidste masker her. Men når du har lavet rugs aflukning, så kommer det til at se sådan her ud. Det er en super flot aflukningsform, som ser sådan ud på vrangsiden og sådan her ud på retsiden, og det er meget begyndervenligt. Og så er det en elastisk aflukningsform, så det er altså et rigtig godt alternativ til italiensk aflukning, hvis du fx er begynder, eller hvis du bare gerne vil have en nemmere aflukningsform, som også er elastisk. Det du gør, det er, at du tråder din uldnål med garnet, som du lige har strikket med, og så går du ellers i gang her fra omgangsstarten. Og du går igennem 3 masker med din uldnål, sådan her, og trækker garnet igennem. Og når du har trækket garnet igennem 3 masker, så kan du lade den yderste maske glide af, og strammer du en lille smule til. Og sådan gentager du faktisk bare. Nu tager du uldnålen igennem 3 masker igen. Sådan der. Og så trækker du garnet igennem. Og så lader du den yderste maske glide af. Sådan der, så strammer du lidt til igen. Du tager uldnålen igennem 3 masker. Trækker garnet igennem. Og så lader du den yderste maske glide af. Strammer lidt til. Du tager uldnålen igennem 3 masker. Trækker garnet igennem. Og lad den yderste maske glide af. Strammer lidt til. Og sådan fortsætter du hele vejen rundt. Og du fortsætter hele vejen rundt, og så vil jeg lige vise, hvad jeg gør ved de sidste masker. Men det kommer altså til at se sådan her ud. Når du har meget få masker tilbage, så fortsætter du altså bare som tidligere med at tage uldnålen igennem 3 masker. Træk garnet igennem og træk den første maske på pinden af. Nu har du 2 masker tilbage, og du fortsætter med at gøre det samme. Du tager bare uldnålen igennem 2 masker, trækker garnet igennem, og lader den første maske glide af. Til sidst så har du kun 1 maske tilbage på pinden, og du trækker uldnålen og garnet igennem den sidste maske, og så lader du garnet glide af pinden. Jeg har nu lukket den sidste maske af med rugs aflukning, men jeg skal lige afslutte på en lidt anden måde her, fordi at der her er sådan lidt løst midterstykke, som ikke ser så pænt ud. Så jeg sørger for her på retsiden lige at gå ind i nogle masker her. Og jeg går lige ind i nogle stykker, så jeg får dem op og ligge på uldnålen sådan her. Så trækker jeg garnet igennem sådan, og trækker lidt til, så jeg får samlet arbejde, så jeg ikke længere har det der løse midterstykke. Nu synes jeg selv, at det ser rigtig fint ud og meget ensformigt. Og så går jeg her om på vrangsiden, hvor jeg lige sørger for at stramme godt til, inden jeg hæfter langs en ret maske her. Sådan her vil jeg lige fortsætte et godt stykke nedad, hvis jeg ikke lige lavede en film. Så nu afslutter jeg lige lidt før jeg ellers ville have gjort. Jeg trækker uldnålen igennem de her masker. Sørger altså lige for at stramme lidt til igen, så sikrer mig, at det ikke går op. Og nu vil jeg så lave en knude, for at være sikker på, at det bliver ved med at holde sin form det her. Så jeg strammer lidt til, inden jeg gør det. Og så sørger jeg for at få lavet en knude her på bagsiden. Ved lige at gå ind i nogle forskellige masker. Indtil jeg føler mig godt tryg ved, at
det holder. Sådan der. Og nu kan jeg klippe tråden, og nu har jeg altså fået en rigtig fin afslutning, som er meget jævn hele vejen rundt.